Man skal gøre det mange gange indtil det lykkes, ikke? Det er limit. Jeg filmer ikke. Hvor højt op skal den? Jeg får bare høvsel, mand. Nu! Jeg slår overplads til det. Hvad er det, jeg er gang i? Vi kan lige lege. Bare kom! Gas! Nej, jeg er klar. Ja, det kan jeg fortælle jer. Er du klar, mand? Kongestyret, mand! Jeg filmer for fanden. Vi ved da, vi havde. Bare begynd at sige noget til hinanden. Ja, det gør han altså. Det er også derfor, han skal bare Fuck. Thomas! Det er meget godt. Er du der? Er du der, Martin? Martin, er du... Nej! Jo, nu filmer jeg endelig. Kom nu. Så kommer den klar. Han filmede ikke før. Så filmer du. Er det koldt eller gør det ondt? Giv mig et håndklæde. Er det koldt eller gør det ondt? Og jeg fik hovedet under